læse det der tysk. Vi har lige måttet nej, de var begge af det andet. Og jeg har lige været ved at læse, fordi jeg tænkte, det kan da ikke passe. Jeg tror, at jeg har indført fra februar. Det tror jeg også. Men altså, de er begge men det er også 5 år, det er det dufter der. Vi havde A-køen i dyrkørslen med, men altså, det er de eneste, der tager sig gammel. Nå, ja. Det kommer ind på... Og så har vi sådan en lang periode nu. Og så er det hvad A-køer, det tager de også efter 10 år. Ja, ja. Det gør de. Det gør det, de har også på Danmark. Top Danmark, ja. Og dem ringede du nemlig til? Ja, jeg ringede. Nej, jeg skulle snakke med dem alligevel, og så spurgte jeg ind til, fordi det var en skid, der har været ude for det der med at købe det. Hvis nu har noget til, hvad så? Jamen, det tænker jeg også. Hvad så, hvis jeg tror, jamen, når den først har kraft, så er det godt. Jeg synes, det er ikke noget med kraft. Hvis det havde været en kraftsystem, og en vandsystem. Og en vandsystem, den bliver meget, meget lidt til en kraftsystem. Er vi ikke ude i noget men der var det. Altså, jeg er også 80% sikker på, at de kommer til at tage. Nej, det tager lidt glæse her. Jeg tror også, at jeg har snakket med dem. Jeg tror heller ikke, altså jeg tror, de tager den anden gang. Det har bare lige prøvet, at have afstedet og så sætte ind for en klase, så de gør det ekstra. Og det er jo nok et eller andet sted, fordi at